Hej alle sammen, og velkommen til Helix Masterclass. Det er sådan, som I hørte i starten, så skal vi sige, at når vi plejer at tage ud ved de her clinics, så bare det. Kan det tage helt op til 2 timer, fordi folk har en masse spørgsmål, og vi havde nogle tekniske problemer med lidt slides og sådan noget, som vi skulle følge lidt med på. Så jeg skal gøre, hvad jeg kan for at forklare den her Helix så godt som muligt med mine hænder og vise jer en masse ting. Og hvis det er, at I gerne vil spørge noget, så er jeg nede i hjemmestanden hernede. Jeg har været nede og set det nu, jeg lige er ældre. Så, ja, det er i hvert fald velkommen. Godt. Jeg vil lige sige lidt kort omkring mig. Jeg hedder Oliver EngQvist, og jeg er guitarist og producer under composer, og så laver jeg også med sounddesign. Jeg har spillet med meningen ligesom har set alt det her, så derfor prøver at forklare jer. Jeg spillede med noget af Sanne Salomonsen og Peter A.G. og nogle andre kunstnere. Det kan I tjekke ud på min hjemmeside, at den der lille poster, I har fået der, kan I tjekke ud. Mit setup, det består af den her Yamaha Rugsted. Det er mahogni krop, mahogni hals, rosentræ, skrivebot, og så har jeg lundgren, vi går på ind. Super fed. Det der er lidt specielt ved den her Rugsted, det er, at den har det, der hedder en dry switch. Og når jeg gør sådan her, så tænker jeg alle sammen, så laver jeg en ny splitcoil. Det gør jeg faktisk ikke. Det den går ind og gør, det er, at den ruller noget bund af, og så får man lidt, eller det her, en single coil-agtig lyd. Men man beholder stadigvæk humbucker-karakteren. I vil også få høre lidt, at jeg har den her pick-up, som kan blive lidt teknisk, gøret i noget parallelt, så den bliver sådan lidt mere semi-højagtig. Jeg spiller alt fra det, I lige hørte, til Super Night Rogers Funk, så den skal kunne lidt af hvert, den her guitar, selvom der ikke er så mange knapper på. Det går så videre i mit Line 6 Relay, det er 70, ned i bracket, og så direkte ud til FOH, manden der sidder dernede. Så ham skal vi takke, hvis det lyder godt. yes. Det springer lidt over her. Yes. Jeg vil ligesom starte med at forklare lidt om, hvordan jeg bruger Helix, og så går vi lidt mere ind i, hvorfor at jeg gør det, og hvordan jeg gør det. Nu er der ikke rigtig nogen Helix, I kan se, det står en monitor her, men I alle sammen har set det her meget, meget fine, store display. 15,6 cm, så ved I det. Og det er ligesom der, I får alt jeres information fra. I har også set de knapper, der er rundt omkring. Det er kun lige de der, som I lige har brug for. Så er super fed at navigere i. Når I kigger på displayet, så ser I de her 2 linjer. Det kalder vi pads. Gitaren kommer ind i den ene og ud af den anden. Og imellem, der kan vi sætte nogle komponenter ind. Altså pedaler. Eller forstærkere. Kabinetter. You name it. Når I kigger på skærmen, så er vi i det, der kaldes et preset. Og det har I jo hørt om før fra andre boards. Eller når I har et analog pedalbord, og I tænder for de der 3 pedaler. I nu bruger af gangen, så er det jo også en slags preset. Men sådan som jeg ser et preset i Helix, det er på den måde, at det er et pedalbord. I bygger et pedalbord i et preset. Og så har du mulighed for, at man kan vælge det, der hedder snapshots. Snapshot er sådan en funktion, der gør, at I bliver i det samme preset. Men så kan I vælge at tænde for de her tre pedaler, eller slukke for de her, eller skrue på parametre ved at skifte et snapshot. Uden latency, og så har I det, der hedder spillover effects. Spillover effects, jeg demonstrerer bare, lige på det søvn, fordi det er her har jeg
skifter til et nyt pedalbord, så vil den her effekt simpelthen blive hakket over. Det vil slukke. Det er digitalt, og det er ligesom den måde, som systemet er bygget op på. Men der har Line 6 været så smart at putte den her spilleoverflade i. Det var det, der ligesom gjorde det for mig, at sagde, okay, det er den, uden at nævne andre mærker. Vi kommer lidt mere ind på det. Det er sådan, at hvis I har set Helix logo, så er der sådan en slogan nedenunder. Altså lige før I måtte følge lidt med her. Bare lige lidt. Helix logo. Real Smart Control. Det siger rigtig meget om den her maskine. Og jeg vil gerne prøve at gennemgå hvert punkt. Helix indtil videre har 62 forstærkere, 104 pedaler, 37 kabinetter, højtalerimuleringer og 16 mikrofoner. Og det er alle sammen rigtig fede klassikere, der lyder på hver sin måde. Så I skal ikke blive skræmt, altså 62 amps, det kommer der aldrig igennem. Vi finder der aldrig den, som jeg synes lyder fedt. Det gør I, fordi igen, de lyder så forskelligt, som de nu gør. Og det samme med pedalerne. Jeg skal sige, pedalerne, der er man stadigvæk sådan lidt. Jeg har brugt en tube før, den må jeg hellere bruge det. Sådan er det bare. Man er jo ikke til mærker, ikke? Jeg har snakket om det her interface. Der er ikke lige så meget at vise her. Men den har et super fedt interface med til hele forøjne, og den er virkelig let at navigere i og bruge. Hils! Ja, det skal jeg gøre. Jo, men gerne vil jeg. Så det bliver bare min, eller ikke? Den lyder autentisk. I hørte noget af det før. Det er aldrig haft.
Næsten. Jeg var lige lidt billede af, at I ikke se det så godt her. Så går vi videre til smart. Den har nogle rigtig fede smarte funktioner, som jeg vil nok kalde mere automation. Jeg er selv studiemand, sidder meget i, arbejder i de her digitale audio workstations som Pro Tools og Logic og sådan nogle ting. Og når man sidder og mixer i dag, så har vi den funktion, der hedder automation. Det vil sige, at man sidder og tegner noget ind, det parametre skal gøre. Det kan jeg simpelthen lave live nu med min Helix. Jeg kan ikke sidde og tegne ind, og det gør det automatisk. Men jeg kan gøre det manuelt med min pedal. Så for eksempel, jeg har et preset. Så er det en anden lyd. Jeg lavede i sin tid et nummer, hvor at, vi havde en ro op til et omkvæd, hvor jeg spillede den samme figur som i et ro. Hvor vi lavede sådan en automatisation på equalizeren med toppen, der ligesom kørte lige så stille op. Og det kan jeg simpelthen gøre live nu. Og så er der nogen af jer, der tænker, at det kan jeg lige så godt gøre med en opgave. Ah, det gjorde jeg før, men. Det lyder sådan her. Man ser, hvor spids det lige pludselig bliver. Fordi at en wow-pedal er sådan set også en equalizer, I kører frem og tilbage med. Men der er ligesom rigtig meget boostet rigtig meget i toppen. Så er det ligesom, så får man det der top frem for. Det var et eksempel. Der er en masse andre ting, man kan automatisere. For eksempel på mit... Så kan jeg automatisere imellem dry og wet. Hvilke pedaler skal der være tændt i det her preset. Så er der også stomp-up-knoden. Det vil sige, at jeg har altid tilgang til de blocks, jeg har lånet ind i et andet vindue på mit board. Så jeg kan trykke på en mode-knap her, og så får jeg ligesom alle mine pedaler foran mig. Det vil så sige, at jeg tager min vindue, så den er bare. Så kan man designe den her switch til at være latching, det vil sige ligesom på jeres analog pedaler on, off, men man kan også få dem til at være momentary, det vil så sige hvis jeg spiller. Så siger I til jer selv, okay, jeg vil gerne have min distortion-pedal, den vil jeg gerne have til at ligge på den
her knap her lige der. Så markerer I den over på maskinen, og så holder I bare en stænger på. I skal ikke trykke på knappen, I holder den bare på. Og så siger Helix, hov, du holder en finger på mig. Som man siger. Og så spørger den, skal den her blok assignes til den her fotosession? Bum, så det gjorde. Der er masser af andre funktioner, man kan bruge det her trust til. Det vil I finde. Det er mere sådan en hands-on ting, vi finder ud af, hvordan man bruger det. Men det går ekstremt stærkt, når man skal programmere noget på Helix. Der var det spredt. Ej, 15,7. Jeg sagde 15,6. Det hedder det. Ej, det er susk. 5 minutter, så kan I have den her Helix, som er 90% mastered. Også fordi, at der er den her cheat sheet. Måske kan I se den her på computeren. Men den følger simpelthen med, ligger øverst i kassen, og hvis I læser den igennem, så går det ret stærkt. Jeg ved ikke, om I kan se billederne, men gør hvad I kan. Der er color coding til alle switchers, så I kan vælge, om det skal være blå eller orange. Hvis I ikke gider til stilling, kan I også sætte på auto, så vælger jeg den automatisk før. Det er også dejligt en gang imellem. Det kan jo så meget. Det stompbox-mode, vi snakkede om før, det har I altid tilgang til ved den her mode foot switch op i hjørnet. Så når I står og spiller live, som sagt, I er i det, vi kalder et snapshot. Jeg ved godt, det kan være lidt forvirrende, at vi appreciate snapshots. Det kan I tage senere. Så kan jeg altid gå ind i mit stompbox-mode og sige, ligesom jeg viste jer før med delay, og lige tilføje de her ting. Så behøver jeg ikke at programmere det på forhånd. Så er der hands-free edit mode. Det vil sige, at man behøver ikke bøje sig ned mere. I stedet for at bøje sig ned og sige på et parameter, nu skal jeg have lidt mere af det der, så kan jeg simpelthen holde min mode-knap inde. Så begynder det hele at blinke. Og så plejer det der nu, hvor folk de går i panik. Og siger, nej, min Helix, hvad sker der? Sluk. Det skal I ikke. I får sådan set bare alle de pedaler i det preset, som I har lavet, forstærker input-responsen. Alt er her. Op på en række. Bare for at I ligesom kan sige, men jeg vil gerne ind i chorus. Når jeg trykker på min chorus, så kommer alle mine parametre op på min chorus-pedal. Og så får jeg mulighed for bare med en pedal. Eller der er også bandet på knapper, når man bare trykker plus minus. Til ligesom at skifte på parametre. Jeg gør det tit i når jeg skal min boost, det kan godt variere fra sted til sted, om det er sådan et sted her, eller om det er en større hal eller arena. Så kan jeg gå ind i min boost, og sige, at den booster ikke op, selvom jeg stadigvæk står på personen. Stadigvæk står sig godt ud. Jeg behøver ikke gå ud af min act og gå hernede. Jeg kan simpelthen gøre det herfra. Og så kan I spare penge på den der fysioterapeut. Der er tab tuner, selvfølgelig. Nede i hjørnet hernede. Der taber I bare, hvis det er læge, der vælger den på, og så er der selvfølgelig tuner, og den holder I bare knappen ind. Så muter det, det kan I selv bestemme, om den skal eller ej, og så kan I stemme. Nu har jeg rack-missionen heroppe, så jeg har en tuner på et lille display heroppe, men der kommer også et meget, meget stor tuner op, med lidt mere præcished op på skærmen på Helix. Det vil så sige, hvis I har floor-modellen, og I har den skærm foran jer, så er det selvfølgelig den, I vil bruge. Vi laver lige sådan en hurtig review over det her smart. Detail control, simple to learn, navigate and master. Touch sensitive foot switches are a quick way to edit. Great visual feedback with large LCD display. Pedal edit mode. Helix cheat sheet. Super fed at have. Og så den vigtigste. Stay in a creative space for any performance or recording situation. Det her recording, det kommer til lige lidt. Control. Den har 10 inputs, 12 outputs. Altså fysiske. Det er også et USB-interface. Den er 8 ind, 8 ud. Så hvor mange andre har den helt?
Ja, der er lige nogle af jer, der skal ud, og det er meget fedt. Men I har også købt et lydbog. Og set det. Fire effekthus til jeres pedaler. Ikke en hele tid. Men det behøver ikke kun være pedaler. Det kan også være, de kan assignes til at være line en gang, så I kan ligesom en drum pad, eller en synth, eller noget andet, kan I også loop derinde. Så er det op til 3 expression-pedaler. Det er ligesom I har herovre, det må meget gerne kunne. Jeg ved ikke, om det er tid til at komme og kigge bagefter, men I kan også komme ned på standen, fordi der sætter jeg det op bag. Så er der en mikrofon, I kan få med Phantom Power. Rigtig god kvalitet. De sidste par camps, jeg har været i skrivecamps, jeg har været ude på, de har været i sommerhus, et dejligt sted, der var næsten ikke. Det var ikke engang strøm. Eller det var det så. Men så der brugte vi simpelthen Helix til at recorde. Det er en vokal, guitar, bass, det hele. Det her slide, vi kommer til nu, er svært at demonstrere uden at have en projekt. Men jeg kan i hvert fald lige nævne nogle af de måder, man ligesom kan bygge et preset op på. Der ser I hjem. Det er ligesom, I har jeres guitar, pedalbord, en i jeres forstærker, den vej. Der er serielt expanded i den her, kalder vi det, fordi at hvis man har fyldt, som sagt, I har displayet, så har I der to linjer, der går hen, det er ligesom jeres kabel, skal I forestille jer. Hvis ikke der er nok plads på den første linje, så kan I bare assigne til nummer to linje, og så har I dobbelt op. Der er også parallel. Den begynder at blive rigtig svær at forklare, men man laver simpelthen y-split på signalet, så man for eksempel sidst i kæden, hvis man har en delay og en rumklang, ikke vil have blandet de to, kan man simpelthen køre dem parallelt, så at man ikke får delay på rumklangen, eller omvendt. Hvis man får delay på rumklangen, eller hvis man godt kan lide lyd, er det fair nok, men det har en tendens til at gå ind og rode. Det kan I næsten forestille jer, hvis I har en delay, der kører med masser af rumklang på os, så begynder det at rode. Det jeg I har hørt mig spille med, det er parallelt der sammen. Der er også parallelle spandes, så man kan gøre det to steder på signalet. Det kaldes y-split. Der er også AB, mellem AB og forstærker, man kan pale. Crossover, det er igen, det er alle sammen et split signal, men crossover er rigtig fedt, for eksempel til bas, så kan man ligesom sige, at det ene signal, den skal kun sende toppen afsted, og det andet signal skal kun sende bunden, hvis man har et kabinet med en 10-tommer, enhed på den øverste, og en 18-tommer i bunden, så kan man selv bestemme, hvilket spektrum, der skal gå i hvert signal. Og den kan udvides helt op til 4 paths, det vil sige, hvis spadet igen med 2 linjer på, der kan komme 4 linjer, så det kan faktisk være en mixer. Man kan simpelthen sætte 4 instrumenter til ad gangen. Det kan vi ikke rigtig komme til. Det var bedre plads, det ville jeg rigtig gerne have gjort sammen med jer. Hvis I kan se på skærmen, kan vi hurtigt gennemgå, hvordan man får mere på hele Explorer. I har joysticket heroppe i hjørnet, som I simpelthen navigerer rundt på skærmen. Det er super smart og enkelt at gøre. Det skal så siges, at hvis I er træt af at køre med det her joystick, og I har designet via det her touch på jeres 12 foot switches, hvis I så hurtigt vil op til jeres chorus-pedal eller jeres delay eller et eller andet, så skal I bare sætte fingeren på, så går den automatisk op og her. Og så går det rigtig stærkt pludselig. Så er der de her 6 knobs, det er ligesom til at navigere rundt i forskellige indstillinger i pedaler, i jeres parametre simpelthen, som I nok også har på jeres forstærker. Og I kan skifte side. Og så det vigtigste af alt, en home-knap. Skal vi det der med, når det hele blinker og alt det der. Tryk mig lige home. Anden super vigtigt, husk at save. Altid. Det var en meget lang aften, den første gang. Det er ikke til at sige. Bypass. App.
simpelthen bare en knap, der er sat på, som det er det samme som at bypass, ligesom på jeres switches. Og action, det er simpelthen, hvis I vil ind i en log og flytte den, eller kopiere den, eller sådan noget, så trykker I action på den log, så den flytter rundt med den, som I vil. Vi går rigtig meget ind i slide nu. Igen, jeg håber, I kan se. Helix Family, I har Helix LT. Lidt mindre udgave. Der er nogle, jeg sparer lidt på nogle indgange og udgange. I kan lige tjekke den ud. Den er også en lille smule billigere, men den har det samme hjerne, samme lyd. Der er ikke noget indmad, der ikke er i den store floor eller rack. Så er selvfølgelig den store floor og rack, den jeg står med, og så er den hele knæsigt. Og det er sådan, at lige nu, den kom for en måneds tid siden, og jeg kan faktisk, hvis jeg har lyst til at prøve det her, så er der sådan 15 dages free trial version. Så I kan simpelthen prøve den hjemme på jeres computer. Får den selvfølgelig ikke fysisk hjemme på computer. Så I kan høre, hvordan det lyder. Hvad så bedre? Lige kort om, hvorfor jeg står med rack og ikke floor tuner. Det er sådan, at jeg ser, igen, det er kun min mening, I må have jeres. Jeg ser rack-udgaven som en lidt mere pro-udgave, det her med, man behøver ikke have den med på scenen. Jeg lider af en form for OCD, når det kommer til kabler. Det er sikkert også andre, der gør herinde. Og det er sådan, at når jeg har set op med ud, så er der ét kabel, der er connectet til mit bord, der giver strøm og alt det information til Helixen, den skal have. Og det ser godt ud. Det er dejligt ud. Næsten. Og så står min Helix bare ude ind i siden. En masse billeder af de forskellige, hvordan det ser ud. Den her er måske lidt interessant, det er hele control, den jeg står med, når der har I selvfølgelig indgangen til jeres expression plade. Og Café er der også, og jeres toe-switch. Der er én toe-switcher på, det er den I for eksempel bruger til, hvis I vil aktivere en wow, men det kan være alt, I kan aktivere på det. Så er det de her Formation Engineering, et samarbejde, der er lavet sammen med 6. De er 100% kalibreret til Helix. Det er dem, jeg har heroppe. Og de virker super fedt. Jeg synes, bygget som en tank. Det er vigtigt. Hold. Ja. Fem plader. Det var stærkt. Jeg ved ikke, om jeg fik fortalt i starten, at når vi plejer at være ude på den her, så tager det op til 2 timer. Så der er virkelig meget at igennem. Man skal nå igennem. Der er simpelthen Line 6 Helix gruppe, som I nok måske har tjekket ud på Facebook. Den har op til 10.000 følgere lige nu. Den er amerikansk, den kan gå ind og tjekke ud. Så er der Skandinavisk Helix-gruppe, den er næsten lige startet på ny, den skal have noget støtte, så gå ind og støtte den. Det er bare godt til. Jeg har ikke rigtig noget med den at gøre, men jeg er ligesom lovet, at jeg gerne vil gøre lidt reklame for. Yes, meget, meget kort. Helix Review. Man skal jo komme sådan en personlig, eller en slogan eller sådan noget. Jeg vil egentlig sige, at Helix for mig, det er no limits. Jeg kan gøre, hvad jeg vil. Assign de ting. Ja, nu er jeg også meget teknisk på dem, og har savnet noget i den analoge verden, der har fået digitalt. Plus at det lyder fedt. Spørgsmål, det må I meget gerne komme og spørge mig om. Jeg er nede i Yamaha stand, så I kommer bare. Det er rigtig tid til mere. Der er nok ikke engang tid til, at jeg kan nå spille mere. Du må godt få din tid på dig. Du spiller bare. Jeg vil gerne høre, du spiller. Jeg vil gerne høre mere. Ja, okay. Tak.